Du går på at tage fat i håndtaget der, så du ligger... Ja, det bliver svært, det der. Jo, men det var bare det, jeg tænkte, hvis nu. Ja, det er rigtigt. Man ikke havde meget tid, Ja. og man skulle ligesom se at komme videre. Men jeg ligger på hele sedeltøjet her, hele det stykke her. Ja. Så det er ikke bare stroppen. Ja, hvis du ligger normalt i den, hvordan så? Du kan... Ja. Hvis det er virkelig galt, så kunne man altså godt. Hvis du sparker benene op sådan her. Hvis jeg løfter. Ja, løfter der, så må det måske være det samme. Det er klart, jeg kan ikke gå 3 tilbage. Og så... Nej. Fordi du holder jo, så er det jo snor mod dine egne kræfter. Ja, det var det. Du gynger dig selv jo. Ja, det skal man også tænke på. Det kan man også Ja, det kommer du helt sikkert til. Det kommer man også komme til op i luften. Ja. Ja, så får det fint. Ja.